Velkommen til denne udgave af Charter Tanker per børsluk 14. februar 2014. I denne udgave ser vi lidt på S&P 500, FL Schmidt, som kom med regnskab her i den forgangne uge. Den kommende uges regnskaber fra Pandora, Carlsberg, Sydbank, det vil sige, vi ser ikke på regnskaberne, men vi ser på et par chart. God fornøjelse. Vi starter denne video med at kaste et blik på AU. Det er aktieugebrevets chart over S&P 500. Det her det er fra en mail, der bliver sendt ud til abonnenter eller mailliste af aktieugebrevet mandag den 10. februar. Forvent yderligere fald, var overskriften. Så havde man tegnet et par trendkanaler på chartet, og den trendkanal, man henviste til, må jo så være den, vi finder her. Man mente, at S&P skulle falde ned, ville blive afvist til oppe på baggrund af nogle glidende gennemsnit, SMA 20 og 50, samt en top af en trendkanal. Jeg har så her valgt at kopiere linjerne fra aktieugebrevets chart ind på et nyt chart. Den trendkanal, vi finder her, den blev jo så brudt, så det blev ikke som aktieugebrevet forudså, det blev det stik modsatte. Faktisk kom vi op til deres toplinje. Vi brød SMA 20, som er den blå, og vi brød SMA 50, som er den røde. Det viser jo så, at denne her trendkanal, den var fejlplaceret. Hvis man nu i stedet for havde valgt det, man har gjort, det er lige lave en linje hernede. Sådan her. Den har man kopieret og lagt ind her. Det er ikke en valid trendkanal. Hvis man nu i stedet for havde lagt den heroppe, så kan vi se, at det er nogenlunde der, vi er oppe pt. Det havde været mere rigtigt at lægge en toplinje her frem for her. Der er alt for meget chartbevægelse ovenover deres linje, og den her linje ligner mere en centerlinje. Linjen hernede fra toppen der, lidt top her, lidt top her, brudt top. Linje finder support på den, bouncer lidt fra den her, bryder den, kommer tilbage over den, tester den her, er langt mere gangbar. Så kan vi gøre det, at vi lige for at finde bundlinjen i deres trendkanal på den lange trend, laver en kopi af denne her linje og trækker den her ned. Skal lige have det sidste område med. Kan ovenikøbet flytte den her tilbage, bare for at teste og se her omkring. Ser det sådan set okay ud, så den linje er egentlig okay. Så fik vi her torsdag inden børsen åbnede et regnskab fra FL Schmidt. Det resulterede jo så i, at aktien blev gappet ned under bunden på denne her, hvilket er et professionelt trick. Man gapper ned under et trading range, så hiver man en masse stops ud. Aktien går ned, sætter sin intraday bund her på 273,10, så der kan vi lige lægge en linje ind, kigge lidt til venstre, se giver det mening, og det gør det sådan set. Det er ikke helt pivot-tallet, men det er tæt nok på. Pivotet holder, og vi får os en reaktion hen over dagen, der bringer aktiekursen op over pivot, op og lukke her i det her område. Dagen efter får vi så en reaktion op. Vi har haler på, så vi kan jo gøre det, at vi lige lægger en horisontal linje ind på bunden her, der hedder 282,6. Vi har et trading range liggende i det område her. Vi har en tidligere bund liggende i det område her. Et gevaldigt gap ned, det er det, man kalder et svagt gap. Et stærkt gap, så vil vi se en reaktion op, det vil sige op og lukke gapet. Det her gap, tvivler jeg på, bliver lukket sådan lige inden for den nærmeste fremtid. Der vil muligvis blive gjort et forsøg på at bringe kursen op, muligvis op til 290 stykker, men odds for, at den ruller rundt, går ned og tager bunden ud på denne her, er skam også til stede, så derfor skal man holde øje med pivot. Vi kan gøre det, vi lige skifter om til weekly chartet. Det er samme antal candles, 160, så kan vi bearbejde det her en lille smule. Sige, vi har en bund hernede, det er en 260 stykker. Vi har en ekstrem bund her, 244. Vi har noget topværk liggende her
oppe. Det er en 324. Så skal vi finde et område ind midt i. Det kan vi tage der omkring. Så har vi ligesom nogle horisontale linjer og orientere os i forhold til. Den kommende uge får vi regnskaber fra Pandora på tirsdag, og onsdag er det så Carlsberg og Sydbank af de store selskaber, så lad os gøre det, at vi lige kalder de tre emner frem. Vi kalder Pandora frem først. PAND har vi her. Så har vi ugechartet her, kan se til venstre. Fra 160 uger siden har vi en top her, eller i hvert fald et trading range, så vi forventer, at der er god modstand oppe i det her område. Vi har også et pænt extended run nede fra bunden af, og i særdeleshed fra da vi tog toppen på det her område ud, så har vi også sådan en pæn cup and handle ting, og så ellers en gevaldig optrend på weekly. Lad os se lidt på daily chartet. Der har vi noget dobbelt topværk her, men lad os se, hvad regnskabet bringer. Personligt har jeg det princip, at jeg skal være rimelig sikker på regnskabet for at holde aktier hen over et regnskab. Men det er jo smag og behag. Lad os kalde Carlsberg frem. Vi skal have fat i Carl B'eren. Den har vi så her på daily chartet. Man kan gøre det. Man vælger at trække en Fibonacci hernede fra herop til. Så lad os prøve det. Det var ikke lige den, vi skulle have fat i. Det var lines. High-low, så trækker vi hernede fra bunden op til toppen der. 38,2, 61,8 og så et midtpunkt, der er 50%. Det er jo der, hvor vi ligger pt. Så det kan simpelthen blive op og ned på regnskabet. Vi kan vælge at lægge en horisontal linje ind dernede. Også 530 stykker, skulle der ske det. Kedeligt, at regnskabet skuffer. Forvent da, at man vil forsøge fra de professionelle side at gabbe ned under det område her. Det var så Pandora og Carlsberg. Så mangler vi lige Sydbank. Den har vi så her. Der kan vi se, at vi havde et historisk gap liggende i det område her, som vi så gjorde også et pænt forsøg på at komme op og få lukket. Var lige oppe. Vi kan trække en horisontal linje. Bare for at se. Jeps, for lige op og touche der. Så kan vi jo se, hvordan kursen lukker der, hvor gapet startede. Så ned, modsat reaktion, op, luk sit gap, ned en lidt higher low her, og en lower high her. På weekly chartet kunne vi også gøre det igen. Vi valgte at sige, at vi vil godt have en Fibonacci, så vi går ned og finder ekstremen, det vil sige yderpunktet, bunden der, trækker op til toppen der, holder standarden med 38,52, 61,8, så har vi den liggende der, så kan vi lige lægge en horisontal linje ind på toppen der, men så er vi i hvert fald orienteret sådan rent chartmæssigt over instrumenterne, har printet dem ud, ligger klar, træffer beslutninger inden regnskabet. Se hjort, over and out.